Guys and girls, det er cirka og Turtle der floater, for det ikke skal være løgn. Turtle på lige siger, ja, det er godt. Det er godt. jeg kan se, jeg er hoppet i noget jeg hopper i noget orange tøj. Og det er simpelthen, fordi vi er inde og spille noget Roblox. Jailbreak, simpelthen. Vi tænkte, det er det, der er hot lige nu at spille i Roblox, tænkte vi. Så det vil vi lige prøve at se, om det var noget for os. Og vi synes, det er bare joinet en server. Jeg har aldrig spillet det før, hvad det hedder, Tøl. Jeg ved ikke, hvad med dig? Har du? Jeg har været inde én gang, men der nåede jeg ikke ud for fængslet, og så, ja. Okay. Jamen, altså, det bliver super spændende, som altid, at spille noget Roblox. Jeg regner faktisk med, at jeg mere eller mindre vil til at gøre min søndag så lidt mere eller mindre fast i forhold til, at der gerne skulle komme noget Roblox ud her. Så til jer, der godt kan lide Roblox, så hvis I husker smart en like-knap og hør efter, så vil jeg rigtig gerne høre efter, om det er noget, I kan støtte op om, selvfølgelig. Så, men når det er sagt, Peter, så gider jeg sgu ikke rende rundt i det her orange tøj. Så jeg tænker, skal vi ikke skrubbe ud herfra? Nej! Hvad nu? Selv den lukket! Var det dig? Min er stadig åben. Var det dig, der lukkede den? Nej! Jeg er henne som en dude! Gå nu væk! Goddammit, mand! Gå nu væk! Jeg tror, det var, fordi han spawnede ind i selv. Hej, yes! Hej! Åh, gud! Hvor kom vi ud, han? Det ved jeg ikke. Ja, det er ikke bare pil. Lad os følge pilen. Vi hopper over ham. Han har fået vinger. Ja. Hvad skal vi ovenpå? Det tror jeg. Er det ikke? Nej. Begge pil før derovre til. Ja, time. Go for a run. Work out or play a game. What? Du er ret slap, så jeg tror, du kunne få brug for det. Okay, der er en strøm rundt her. Hvorfor? Kan vi ikke? Nå, det er vinduer. Ja. Åh, løb! Go away. Så kan man komme ud herovre eller sted. Jeg mener... jeg var hoppe. Au! Au! Ej. Okay. Hvis jeg så bare kunne bruge den her også. Sådan til at hoppe over de her sådan things her. Jo. Den måde man hopper på. Ja, det ser ret wonky ud for den. Det skal være sådan. Au. Ej! Dude, vi skal ud herfra. Ja. Jeg tror, vi skal ud herover. Hvorhen? Jeg tror, vi skal ud i døren her, så over til venstre. Hvor er du henne nu? Du er der? Ja, udefra. Vi skal flyve helikopter. Kan ikke bare... Okay. Jeg kommer. Vi skal ud herfra. Tiden er over, klokken den slår. Ja. Okay. Videre. Visitors. Mhm. Okay. Jeg næste tænker... Please don't. Slå den der! F. Løb! Nej! Nej! Nå, løb! Ud! Down. Han kommer under, sådan der. Dude, run! Herovre, der er hul. Dude! Jeg er besvivet, fordi jeg ramte hangen. Der står en bil derovre. Løb! Hvorfor? You escaped? Yes! Det var nemt det her. Tag den bil, mand. Jeg er med.
E. Hold den. Dude, kør. Hvor skal vi hen af? Skal ind og røve en bank eller hvad? Eller hvad? Skal vi ikke hen og våben først? Har du nogen penge? Jeg har ingen penge. Jeg har 50 kroner. Jeg har 200. Snid. Jeg har lige fået penge. Dude. Drifter lige. Ja, det kan jeg se. Jesus Christ, mand. Og naturligvis som altid, hvis I rigtig, rigtig godt kan lide det her afsnit Roblox, så må I rigtig gerne vise det ved enten at smide det et like eller en kommentar. Likes, så det vil altid stor pris på, og jeg har naturligvis lagt en link til Total Flooders kanal ned i beskrivelsen. Dude. Politibilen? Jeg kunne fanden. Kør! Ud at anholde nogen. Ej, dude. Don't wanna die, man. Hvor skal vi hen? Ja, kør mig over. Jeg ved ikke, hvor vi skal. Ja, drej her. Nej. Det er rigtig politi. Kør. Våben. Jeg tror, der er våben herinde. Der er våben. Ud! Tag våben og skyd på det, mand. Ej. Dude. Fuck. Nej, jeg blev taget. Chris. Dude. Nej. Jeg røg ind. God damn it. Hvorfor er du så en noob til det her, mand? Hvad? Jeg troede du var bedre end det her, mand. Hvorfor? God damn it. Rip. Jeg gider ikke sidde inde. Det gider jeg heller ikke. Ud igen. Hvor er du inde? Jamen, jeg er lige kommet ud. Jeg følger pilen rundt. Jeg er henne ved trappen. Oh, er du det? Dude, kom nu. Hey, jeg kommer. Jeg kan ikke se dig, altså. Hello. Kom. Ja, der. Op. Nice. Yes. Og vi... vi skal ikke ind og hoppe den her gang. Nej. Du skal bare go away dig med det blå skrift der. Kigger han? Super. Han kigger ind. Tyder du klar? Løb. Ej, jeg sætter mig altid ned på det bord der. Run. Jeg løber. Ej, der er en, der sidder bilen over. Nej. Der sidder en i bilen. Okay. Kan vi nok komme ud eller? Kan vi gøre noget? Tæmme ham? Gør noget? Nej. Okay, han sidder bare i bilen. Okay. Løb. Vi løber. Nu bliver det mørkt. Åh, oh, gud. Er der en eller anden gamma-funktion herinde eller andet? der var en eller anden, der tog bilen og kørte. Det vil sige, der kommer en ny lige om lidt. Yes. Der er en. Ah. Oh, politi. Peter, politi. Chris, hvor er du henne? Hop ind i bilen, skal du. Politi, kør Peter. Nej, han er med. Jeg har en politibil. Nej, fuck. Chris, hjælp. Er du med? Kom nu. Kør. Du skal ikke holde chef ned. Det er den, hvor du drifter på. Okay. Er han med? Ham der, dude, den der. Det ved jeg ikke. Ham, jeg er også lige meget. Ham. Vi skal seriøst have en anden bil. Vi skal væk herfra. Hvor er du henne? Hvor skal vi henne? Skal vi ikke bo her? Kan vi få et hus? Hest, ved jeg ikke. Jeg vil have en bil der. Jeg vil have en minikul. Det går helvede til det her. Kør. Jeg vil have den der. Dude! Ej, den koster 25.000. Hvad? Fuck, vi kan ikke køre ind.
Du kan bare stjæle. Nej. Du kører. Scanner våben. Skal du skyde nogle politifolk? Her var det naiv, ham der strømmer, ham der. Ja. Åh, ja. Åh, gud. Det er fængsligt, det der. Ja, yeah, I know. Så det betyder, vi gennem... Åh, nej. Helikopteren er ude, Pinde. Ingen op der. Nej, kø... seriøst, du har tjent penge, dude. Ja, jeg ved det godt. Okay. Rip. Ja. Dig her, dig her. Ja, det er en politimand. En politimand? Ja. Det var dude. Ja. Men okay. Okay. Vi skal have en mere civiliseret bil, tror jeg. Ja, der er staten der. Ja. Kører du, eller skal jeg? Du kører. Jeg kører helvede til. Det gør jeg da også. Lad os gå nogle banker. Vi skal finde en bank. Vi skal ud en bank. Hvor? Vi skal bare... Enten eller så skal vi skyde en politifolk. Kør dem ned. Nej, der er en politimand. Skal vi prøve at dræbe? Der er en politimand bag med os. Dude. Nej, han taser mig. Nej, jeg kommer ind igen, Chris. Løb. Jeg skød ham. Nej! Der var en, der skød ham. Der var en, der taser mig. Ja. Ej, jeg er op igen. Dammit! Ej, jeg fik endda skudt ham. Jeg fik skudt en. Ej. Ja. Dammit. Nå. God damn it, man. Okay, 2, 1, go. Luk mod, luk mod. Yes, jeg er bag. Nej. Roblox Plank Gift, det er ikke dig. Han har samme hat på. Jeg er her. Hey, hey. Bare ud. Ud. Kom så, dudes. Hvorfor er det, vi løber og holder i hånd? Åh, oh, nej. Det er politimand. Jeg kan ikke lige, han hedder Guest 0007. Hvad laver du, gæst? What the? Så du det? Dude, der står en politimand lige ude på den anden side. Nej, jeg siger, løb! Dude. Nej! Din klare fat, mand. Åh, dammit. Au for hule hele. Åh, oh, nej, nu er der to, der er to politifolk her. Ej, nu dækker de begge udgange. Go away, man må ikke spawn camp. Altså. De holder grisevagt, fordi de er gris. Hvad gør de? Jeg slår ham. Jeg slår ham. Gå ned med ham. Hvor? Hvad gør vi? Okay, jeg tænker... massivt run-out. Er I klar? Der er kun én dude her. Han efter en anden. Løb. Klar. Løb! Løb! Okay, han tager efter ham der. Fuck, nej!
Oh god. Chris, vær med. Jeg har en idé. Han skyder mig, han skyder mig. Kan ikke komme ud til den der, Chris. Jo. Ja, han lige regner med, at jeg kunne. Nej. Han kunne løbe hurtigere end mig, og jeg blev taset. Why did you do that? Jeg døde. Dude, jeg er ham bagefter mig. Løber. Løb. De kan løbe dude. Hurtigere end en. Jeg kan ikke gå i K-mål, ligesom kajak. Hvorfor kan jeg ikke det? Hvorfor kan jeg ikke det? Hvorfor kan jeg ikke det? Gå nu væk. Han følger ikke efter mig. Jeg er ude. Han kunne løbe hurtigere end mig, så tæser han mig. Jeg kom ind, men jeg har prøvet at se, om jeg ikke kan løbe ud igen. Ja, der var bare nogen kons. Altså. Nej. Kommer helikopteren. Det er nogle civile i den. Sæt den her helikopter i. Jeg stiller en bil, og så holder jeg klar, dude. Yes. Jeg har lige åbnet den der port der. Er det dejligt at stå med politibilen? Ja. Run. Forget vej. You escaped. Skal vi den der vej? Nej, modsat. Bum bum. Nej! Det er ham der 007. Du hører det ikke ham, så er han flippet. Han skal bare go away, han skal. Han kører efter os, Chris. Ja. Det er en highway chase, han kan bare komme, kan han? Ja. Go away, man. Der er to politibiler efter os. Nej. Okay. Spørgsmålet er, at vi skal droppe bilen og så løbe. Kommer der, Chris. Kommer der. Helikopteren. Okay, venstre her. Okay, ja. Jeg er virkelig crap til at køre den her bil her. Okay, dude. Der kommer den ind. Løb ind og tag et våben, og så kører vi. Ja. Vi kører ikke. Vi går bare. Her. Klik herovre, så får du dit tøj. Nice. Okay. Du må ikke have noget våben for dem. Det fandt jeg ude. Kør, dude. Shit, man. Så skal du bare finde banken, eller hvad? Ja. De må så åbne. Den er 11 AM, man. Nej. Nej. Fuck, jeg kan tage ud. Hop ind. Kør! Dude, han kommer nu. Han kommer. Hey. Kan du ikke ind igennem 43? Det var politiet. Nej. Du skal bare... Kør. For delene. Shit. Har du nogen efter os? Udover. Dude, nej. De havde lukket det op. Nej. Kan man ikke køre dem over det? Fuck. Er der en bank? Nej, det er en juvelbutik, de har lukket. Fuck. Dude, vi gemmer os. Du vender på, at de åbner, eller hvad? Yes. Men hvad så, hvis det først åbner klokken 6 i aften? Jamen, det gør det ikke. Og der har noget Bugatti derhen. Jeg har set. Det koster 25k. Hvor er der henne? Hvor er der?
Hvad klokke kan de åbne? 2? Pisse, jeg ved ikke. Kom så. Nej. Lige snart de åbner, så løber vi ind. Karl. Ja. 100 penge. De er bare væk, de der. Åh oh, nej. Den... Han vil også ind i banken. Ja. Eller en juvelbutik. Den koster 500k. Ja. Det er mega dyr. Nå, hvad tænker du her? Skal vi cut her? Og så vente indtil vi kommer ind i diamantbutikken. Men der sker et eller andet spændende. Ja, det tænker jeg. Ikke det, vi gør? Super. Jo. Så vi er tilbage lige. All right, mates. Og så... nej! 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 Hvad skete der? Du ved ikke den... Det var alarmen, der gik. Det var alarmen, der gik. Der var nogen andre, der... What? Vi gik ikke engang ind. Amen. Lad os komme væk herfra. Vi kom optaget. Det var det? Ja. Hvordan? Det er ikke, kan vi komme ind her? Du kan høre glas smadre, det vil sige, at der er nogen derinde. Ja, jeg kan godt høre det. Åh nej. Hvad gør vi? Skal vi ikke se, om vi kan finde en bank i stedet nu? Hopper han seriøst? Når han har en faldskærm? Har vi også en faldskærm? Ja. Hvordan bruger vi den? Den bruger man bare. Okay, så det er helt automatisk. Ja. Peter, betjent, bag dig. Løb, hop ned, løb! Okay, jeg hopper ned. Hy! Nej, jeg døde! Nej, du døde ikke. Nej, jeg døde ikke. Det vil jeg sige noget. Der står bank derovre. Og der bliver bare skudt helt vildt, der gør. Ej, nej. Go away. Banken går. Har den åben? De er lukket. Der er en derinde. Der er en derinde. Ja, hvordan kom vi ind? Her. Der er et eller andet. Og der skal vi på keycard til, der skal vi op bag... Den er også fed, den her Lamborghini, mand. Hvor skal vi hen? Jamen, bare, vi skal røve el... nej, hvad er det, kommer der? Kommer en Lambo. Okay. Vi stjæler hans bil. Nej, snart den hopper ud af den, så står du skal købe den. Ej, det mener du ikke, vel? Jo. Ej... Nu kom lys. Jamen, den er stadigvæk lukket. Det er fordi, der er ved at blive mørkt. Ej. Det er en Tesla-ting, den her. På 16. Hvad hedder de? Bastimo. Fedt. Nå. Aha. Dude, hvad fanden gør vi? Det ved jeg ikke. Kan vi ikke sove et eller andet sted? Er det seriøst, det her, men ligesom, altså... Hvad gør vi? Det ved jeg ikke. Jeg aner ikke. Okay, i juvelbutikken, de har fjernet det der. Er der ikke en eller anden måde, man kan komme ind på? Det er også det, jeg tænker. Dude, gå væk med mig. Jeg har en gun, og jeg er ikke bange for våben. Åh nej, det er en politibil, jeg kan se dernede.
tror altså, den holder en politibil lige længere nede for hjørnet, ikke? Kommer også en politibil, dude. Dude! Hvor er du henne? Ja, bana. Han, det kommer, det kommer, det kommer. Det kommer. Nej, det er en, det er en inmate. Ej. Jo, han er en kriminel, eller hvad man skal kalde ham. Ja, han er et eller andet i hvert fald. Hvad, hvad gør? Skal vi bare nakke den? Er det ikke et eller andet, man kan røve hende? Det er dig, der kører også. Er det dig, der kører? Ja. Men det er også det, jeg tænker, der må være noget andet, vi kan lave, ikke? Det burde der næsten være. Kan vi ikke... Okay, der er lukket der. Der er lukket. Luk. Hvad er bilforhandleren? Eller garagen? Nå, det er bare en garage. Oj! Jeg er ude, dude. Okay, nice. Hvad gør vi? Noget andet end det her i hvert fald. Hej. Der kom den. Slap af, mand. Hvad er der her bag? What the? Okay, Mr. Powerslide, altså. Ja, okay. Okay. Der må... Der må være et eller andet her. Ej. Hvad er det? En bil. Til 70.000. Og hvad mere? Ikke en skid mere. Seriøst. Seriøst. Mener I det? Mener I det? Så må vi ned igen. Gør. Ja, ja, Mr. Powerslide, mand. Hvorfor tog du ikke bare ud over? Hvad? Kører også. Yippee-ki-yay, mother. Ja, okay. Klippen er løst der. Oh. Oh. Goddammit. Hvad siger det deres bil? Den er nyere end vores. Nyere vores. Yes, mand. Siger, om der er noget, der er åbent nu? Jeg tvivler lidt på. Klokken er 3.45 AM, mand. Den vil jeg have. Den, jeg mener, man skal købe. This vehicle is locked. De er åben! De er åben! Der er nogen, der er allerede i gang med at røre det. Dude! Hvad? Det var en politimand! Fuck! Fuck, man! Ej, nej, nej, nej. I suck at this, man. Ej, nej, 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 nej. Blev du taget? Ja, jeg gjorde så. Jeg ved om 5 sekunder. 3, 2, 1, go! Nej! Jeg blev fanget, nej! Jeg blev fanget ind. Han lukkede banken, der var derinde. Jeg nåede der at få nogle penge, faktisk. Nu har jeg 100. Jeg nåede for 50. Most wanted. Er du most wanted? Ej, det kunne være nice, hvis jeg var. Men det er jeg ikke.
Jeg havde en bounty på $50, tror jeg. Ja, $50 havde jeg en bounty på. Nej, for sæt. Og nu er helikopteren ude at flyve. Du er hen med hegnet. Jeg er på vej. Nå, det ser ud. Det kan være, vi bliver nødt til at prøve at røre den igen. Kan jeg... Ja, jeg når sikkert ikke med ud. Jeg når ikke med ud. Ja. Ej. Hvorfor? Jeg sidder fast i de her bænke her. Okay, det er en inmate. Dude, jeg render ud og stjæler bilen. Vi kan gøre det her, Chris. Er du sikker? Ja. Er du med? Jeg venter bare på, at du kommer ind til. Eller ikke. Go. Ja, bouncy. $50. Jeg har ikke nogen bouncy på mig. Det er... Klokken den er 7:15 om morgenen. Ja, så kender han noget guns. Og så kan det være, at vi kan prøve at tage... Hvad hedder det nu? Vi skal jo lente og prøve at tage den her juvelbutik. Og den ser insane ud, mand. De har lukket. Den der politi der. Åh. Åh. Slap. Hey, man. Gider du køre over de side af vejen, mand? Altså. Nå, hvis jeg kommer fra England, så kører jeg jo den rigtige. Gun, gun, gun. Giv mig den der. Sådan. Kan man kun have ét våben ad gangen? Ej, du kan have begge to! Nice! Okay. Jeg skal af med mit tøj også. Hold den. Dude, gør! Giv den gas. Peter Bundgas, mand. Okay, hvor kører vi hen af? Skal ned og skyde nogle strømmer. What the f- fuck, man. Det er en patent, der holder. Nej, det er den ikke. Den er lukket. Dammit. Jeg tror, vi skal have fat i et keycard. Før vi kan... Ja, men hvordan får man fat i et keycard? Der skal vi om på bagen af en betjent og trykke på et eller andet, mener jeg. Dude. Efter... Ja, vi har brug for en keycard. Kom ud med hænderne i vejret, mand. Du er ikke anholdt, du bliver bare skudt der nu. Power 88. Kom ud. Wow, en pussy. Nu. Blokér ham nu inden, drenge, i stedet for det der... Lad nu være med det der. Amatør, altså. Jeg kan høre stram. Okay. Giv mig det keycard, så får du lov til at slippe, måske. Kør op til politistationen. Kom ind, Chris. Kør fra helvede. Kør. Okay, helikopteren er der. Han hoppede ind. Han død. Jamen, jeg kan ikke komme ind. Jeg ved ikke, om jeg fik keycard. God damn it, man. Hvis jeg tager chopperen, dog. Jeg ved... Dude, tag chopperen! Ja, tag chopperen. Tag chopperen!
den låst. Ej, det mener du ikke. Jo, jeg kan hijack den ved at holde ind. Sådan. Yep. Kom ned hen mig. Hvordan? Ja. Sådan. Dude. Ja. Og så lige ned. Ja, jeg er med. Op. Ja. Er du klar over at bølge deres dyrelsen lige her? Åh, hvor nice. Og jeg kan skyde fra den. Åh, hvor fedt, man. Hvor skal vi henad? Ding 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 Åh, oh, gud, mand. Skal vi se, om vi kan få nogle prisoners, hvis vi lander ind i flinket? Der kommer en anden chopper. Der kommer en chopper. Klar til at se noget. Har du hokbar? Ej. Og den anden. Det er politimanden. Det er ham der power 88 der. Okay, det... De træls, man ikke kan skade hinanden på den der måde der. Prøv at se, om der er nogle prisoners herinde, som gerne vil med. Ja, lad os gøre det. Prøv at lande derude midt på græsplænen nu. Dudes! Så er der gratis penge om. Skal I med? Der er en, der kommer. Ja, der er en, der er med. Gør du med, dude? Det vil du ikke. Kommer ind. Der er en mere, der er med. Kommer ind. En til. To mere. Er den med? Vi har en strømmer. Der kommer. Flyv. Godt, så Lilo X, Rafari og Gæst 6365. You owe us big times. Bare så I ved. Åh, der har du politimand dernede. Vi lander på ham. Ej. Du! Land op på banken. Okay, der er også en. Ja, land op. Land op på juvelbutikken. Kunne du også, ja. Jeg ser tror en dude dernede. Flyt dig nu, mand, altså. Okay. Lukke. Der tager vi igen. Vi har sådan set stadig brug for et keycard, jo. Ja. Men hvorhen kan vi få det? Jamen, det er det. Det ved jeg ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Kan man rammer faktisk sådan rimelig præcis på den her gøb her. Nice. Skal vi prøve at tage ind? Det er sådan set at finde politimanden sniger sig op bag ham og tager et keycard. Så hvad er det, du siger vi skal? Skal vi hoppe ud? Er det en politimand? Nej. What? Dude. Hvad skete der? What? Dude, bobbede du også lige under jorden? Det var fordi, der var en eller anden, der hoppede med, og så... Robux hat hack. Hvad for helvede? ja. Hey, det er banken. Ja, jamen guys and girls, jeg tror faktisk også, det var det, rent tidsmæssigt. Så nu fik I set sådan lidt lifehack herinde fra Roblox. Så hvis I gerne vil flyve under jorden med en helikopter, så har I set hvordan. Og hvis I ellers gerne vil se mere Roblox med mig og Peter, så må I rigtig gerne smide en like. Og så håber jeg, at I får en super awesome dag. Så
Hej, mens. Hej.